mange. Sidst I spillede i fjernsynet, det var til X-Factor. Ja. Hvordan er det at stå på scenen igen? Vi føler os hjemme, du ved, vi er tilbage til vores scene. Det er vores scene, det har, så. Ja. Okay. Nå, det er godt at høre. Jeg har savnet dig, så. Lige der prøvede. Jeg har savnet jer. Jamen, jeg er slået helt ud af den nu. Hvad så? Jamen, det er jo fordi, at jeres planer med musik. Hvad er det for nu af? I slog mig helt ud der. Prøv at vi skal bare lægge nyt musik ud, som folket de kan hoppe til, de kan danse til, som de kan rock til, det hele.